Her er det video nummer to omkring prisstrategier, hvordan vi kan sætte, hvordan vi kan lave nogle forskellige strategier med at sætte priserne på markederne. Og øh, det vi skal snakke om her det er det, vi kalder forenet produktion. Og øh, det vil sige, at når vi har ligesom en, øh, hvad hedder det, når vi forener vores produktion øh, og øh, kan på den måde dyrke nogle forskellige markeder de prøver at kigge på det, altså en meget klassisk eksempel, det er sådan en ko her, når vi slagter en ko, ja, så er det jo ikke hele koen, vi sælger, vel, så sælger vi mange forskellige dele af koen her. Øhm, og øh, det vil sige, at vi øh, kan øh, sælge kortletterne, vi kan sælge andre korene, og så videre, så videre, så videre. Så videre. Øh, men hvilken pris bør vi egentlig så tage, altså hvor meget er en ko så værd, øh, når den sådan er, er skåret ud her, øh, hvad hedder det, så når vi... Eller skal hele helt ud, så hvor meget kan den så øh, blive værd. Så det er ligesom altså sådan en samlet helhed her, hvor vi, kan, vi ser lidt mere holistisk på vores øh, produktion. Masser af steder i fødevareindustrien øh, får vi sådan noget joint production-kylling, eller kyllingebryst bryst f.eks. der kommer. Når vi laver et eller andet produkt, så kommer der et form for bimarked eller biprodukt ud af det. Øh, og øh, som ellers ikke ville have eksisteret. Og, øh, og det skal vi så prøve at hvilken betydning har det så for vores maksimeringsproblem? Øhm, Oksemørber, oksehaler, hakker og så videre. nogle industrielle ting som gas og hvad det, brint ild, hvis der kommer det, og så videre. I industrielle produktion kan der også være masser af ting. Af sådan noget der. Det er meget sådan typisk, at der kommer sådan en joint production. Vi bliver lige prøve at kigge på det. I, nogle gange kan det være godt at lige se modellen matematisk. Øh, hvor profitten her er lige med omsætningen på den ene vare, og så er det omsætningen på den anden vare, vi kan selv vælge prisen, øh, og, hvor, og selvfølgelig også, hvor meget vi øh, hvad hedder det, øh, får her af B her. Men det er bare det, at QB nu bliver fuldstændig en funktion af QA. Og det er så ligesom det, der gør. Hvis den ikke var det, jamen så maksimerer vi, kunne vi bare sætte en optimal pris på den ene marked, optimal pris på den anden marked, og that's it. Og de havde to, to forskellige sådan MC'er her, men fordi pludselig, at QB nu er en funktion af QA, øh, ja, det gør selvfølgelig her, at øh, tingene bliver en lille smule anderledes. Og det gør også, at når vi skal maksimere profiten, det vil sige, at vi differentierer den her funktion her, så bliver et eller andet med at bruge noget kæderegel og sådan noget ting. Øh, hvad hedder det? Altså får vi altså et, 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 et hvad skal man sige, et lidt mere kompliceret problem, for vi pludselig skal tage hensyn til, at vi jo, eller vi får ligesom en ekstra gevinst, kan man sige, fordi at vi jo, når vi producerer A, øh, så får vi pludselig også noget B, som vi kan sælge. Og, og det er derfor at det er lidt en skam i litteraturen at man altid sådan sætter det op som sådan en ko og, og for de tror det bliver sådan at det er sådan meget øh, snævert i virkeligheden. Det er ikke noget med relevans for mig. Jo, det her det har noget relevans for dig, fordi at vi kan se her rent matematisk her at, øh, at hvad hedder det, at, øh, at at vi kan jo komme i tanke om rigtig mange problemstillinger, hvor det her det, det kunne gælde her. Og jeg tænker her specifikt på, på sådan noget som for eksempel, at vi flyver folk til, det er jo tit, at det ofte er meget billigt at komme ind en flyver øh, til et eller andet rejse, øh, sted, øh, hvis det er, altså de skal afsted. Altså man kan lave sådan nogle pakkerejser. Der er nogle spin-off på, på tingene, ikke, sådan at når vi øh, får sendt folk ned til, øh, hvad hedder det, Gran Canaria, eller sådan et eller andet, ikke? jamen så tjener vi både på flyveren og på hotelleren der. Og det er og netop fordi, at vi ligesom kan samle øh, tingene, at det så... Øh, hvad hedder det, bliver billigere, i stedet for vi, hver gang vi fragter folk derned jamen så øh, sætter vi dem ind på hotellet her, og der kan være, at der kommer andre spin op, det på restauranten, ikke også ikke? Jamen så dyrker vi samtidig op, øh, hvad hedder det, på restauranten, og tjener penge der, osv. Så vi kigger sådan mere holistisk øh, på tingene. Så øh, typisk i litteraturen, for at det lettere også, hvis man skal prøve at se på pointen, når man skal sidde og regne noget opgave, så vil vi typisk antage, at A og B producerer i et fast mængdeforhold, sådan at der ikke bliver et eller andet faldende øh, på marginalen eller sådan et eller andet der. Og ofte, så det behøver det ikke at være, men ofte betragter vi så, at MC også på B'eren er lige med 0, sådan at når vi først har produceret noget, Øh, når vi først har produceret nogle kyllinge lår, øh, så kommer der også automatisk nogle kyllinge ud af det, øh, for eksempel, øh, og mængdeforholdet er fast. Men det er mere typisk, fordi at man øh, gerne vil have, at, øh, at gøre gør det lidt mere øh, lettere, når man sådan øh, kigger på det. Ellers kan det selvfølgelig være meget svært at beregne på det, øh, men jeg håber også, intuitivt ved vi jo udmærket godt alle sammen, at at vi på den måde kan sætte nogle andre priser, end vi ellers skulle gøre, når vi får ligesom sådan et biprodukt med i købet ikke også. Ja. Så øh, lad os. Øh, hvordan gør man det? Det er faktisk en det, øh, hvad hedder det forholdsvis lidt. Jeg skal lige sige, at hvis det er, at man har sådan et biprodukt, og, og, altså MC behøver ikke på nogen måde at være. Æh, hvad hedder det hedder fast. Det kan jo godt være, at man, man har et busselskab, ikke? og så har man en lille kiosk, hvor man sælger noget chokolade og sådan noget, så virker den her teori her ikke. Selvfølgelig gør den det, men det kan være, at man så skal man i så fald jo bare trække sin MC-omkostning øh, på øh, sit chokolade ud af, af ligningen, når man skal løse opgaven her. Så det er det, jeg, jeg egentlig bare gør her, så jeg egentlig trækker den omkostning ud på, øh, på, øh, hvad hedder det, på min Martin revenue på, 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 på min B, på mit biprodukt her, som vi også kan se i mange opgaver, også for at gøre det lidt mere spændende, så har vi også ofte nogle brordanskuffer på B. Det kan jo sagtens være, at hvis, der, hvis øh, vi husker jo, at hvis vi har en, øh, hvis vi nu producerer rigtig meget, og vi får en masse biprodukter ud, og øh, vi kan risikere at øh, MR bliver lige med 0, ja, så kan vi ikke, øh, hvad hedder det, så vi vil vi ofte jo øh, have et problem med at skaffe og så er med, med resten, for det kan ikke betales for os at sælge det, fordi vi skal sætte prisen for langt ned, øh, og så skal vi på den måde øh, bortanskaffe det. Det kan jo godt være, at de omkostninger ikke er lige med nul, men at der er nogle om, øh, bortanskaffelsesomkostninger. Så det er også en typisk problemstilling, der vi måske også skal overveje, når vi snakker om de her ting her. Lad lige prøve at kigge på, hvordan standardtilfælde er. Øh, og øh, Nu har jeg lagt sådan en lille spiseliste herop her. Den kan man eventuelt lige pause videoen, og så kan man sætte den op, når man løser opgaverne, ellers så skal jeg nok lige vise, hvordan I i nogle andre videoer, hvordan I løser øh, opgaverne. Men øh, os lad, lad, lad lige prøve at kigge på det sådan rent lavpraktisk. Øh, og, øh, og så tror jeg også, at intuitivt vil de sagtens kunne se, hvad det handler om. Vi har altså et hovedprodukt, og hver gang vi laver et hovedprodukt, så kommer der altså et bi ud af det, øh, og øh, som det ligesom får det gratis med det her biprodukt her. Øh, og. Øh hvad hedder det? Biproduktet. Vi kan se her, har vi har hovedproduktet, som vi har vores efterspørgselskur, og vi har en efterspørgsel efter vores biprodukt. Og øh, så har vi jo marken af revenue her, og vi har et marken af revenue øh, på øh, vores biprodukt. Så hvad skal vi sælge hovedproduktet til i det her tilfælde her? Ja, hvis vi havde haft en normal situation, så sælger vi selvfølgelig bare MR lige med MC. Men i det her tilfælde her får vi noget ekstra marginal revenue presset lagt oven på vores hovedprodukt. Så vi skal altså kigge mere holistisk på det. Det vil sige, at vi, skal, vi er nødt til at tage alle vores biprodukter, marginal revenue og altså hvad de ligesom bidrager ekstra til og øh, prop dem ind her på. Øh, vores øh, marginal revenue. Og det gør altså, at marginal revenue ligesom skal lodret, det kalder vi lodret addition, lodret addition, hvor det ligesom bliver lagt ovenpå. Fordi det er jo klart, at hvis jeg sætter en, en, øh, en altså producerer her øh, de, de, den første enhed her, jamen så vil jeg både få mit Martin revenue fra mit hovedprodukt, altså der kommer penge i kassen ved den første enhed på hovedproduktet, men også af den første enhed på mit biprodukt. Og derfor vil det lovret af deres indtil vi kommer til de 30. Jamen fordi når vi har produceret 30, så hvis vi forestiller, at MC sker helt herude et eller andet sted. Øh, jamen, så vil vi jo have en situation med at øh, med med 30, øh, når vi fordi når vi kommer under 30, det kan ikke betale sig for mig at sætte prisen længere ned på en produkt. så øh, fordi marginal revenue er simpelthen blevet, øh, hvad hedder det? Den er den er blevet nul, så vi kommer op i toppunktet af vores omsætningskurve på vores biprodukt. Ja, jamen så skal jeg, kan jeg egentlig bare, i den her, den her lille model, kan jeg bare smide resten væk, og det koster mig ikke noget at destruere det eller et eller andet. Øh, så øh, det kan bedre betale sig for mig, end at sætte prisen ned. Så, øh, hvad hedder det, derfor får vi det her knæk ved 30 her, så den får altså den her lidt øh, sjove fasong her. Øhm, det, hvis vi sætter det sammen med vores marten kost, så kan vi så se her, at hvis marked kosten ligger herinde her på, på knækket her, ja, så betyder det jo ingenting. Øh, men øh, hvis marten ligger altså længere ude end de 30 her øh, i det her tilfælde her, ja, så kan det altså godt være nogle bortaskabsomkostninger, så vi er nødt til lige at tage hensyn til. Så det sker nogle gange, at, øh, at det problem kan opstå. Så, men ellers så sløser man det altså på, på, på akkurat samme måde MR er lige med MC. Hvad sker der, hvis man har de her bortanskaffelsesomkostninger her? Jamen igen her, det det handler om, det er, at man egentlig blot, hvis man kan sige sådan, at det kan godt blive lidt øh, finurligt, når man skal med man med skal sidde og løse det og tage et hensyn til det. Men i det her tilfælde her, jeg har prøvet at lave en bortanskaffelsesomkostning på to. Så her har vi MR på mit hovedprodukt og MR på mit biprodukt. Så det er mit problem her, det er nu, at Øh, at knækket egentlig starter allerede hernede, hvor, hvor, hvor den her knækker med man revenue på min biprodukt, den, den knækker. Og det er jo lidt sjovt, for vi kan se her, at i det her tilfælde her, kan jeg altså gå under marginal revenue, øh, hvad hedder det, under 0. Fordi hvis bortelskabselsomkostningen er de to, så kan jeg så set godt gå i negativ her på marginal revenue, så længe at den er over 2. Og derfor kommer knækket til at ligge her, hvor marginal revenue er minus 2, den kommer til at knække. Og det er altså den, der ligesom skal ligges ovenpå, Øh, hvad hedder det øh, hovedproduktet her, inden vi maksimerer. Så det vil være teknikken i det, når man skulle gøre det. Det kan godt blive lidt knuder med de, alle de her knæk, knækkede linjer funktioner her. Øh, men, øh, men det er ligesom logikken eller tankegangen i det, at, øh, at vi, hvis vi har omkostninger, så hvis det koster 2 kroner at komme af med hver stykke der, ja, så kan det godt betales for mig selvom margin revenue altså er. er hvad hedder det, minus 1, og så kan det stadigvæk betale sig for mig at, sælge den, for, fordi det, det er billigere end at, at skaffe det. Og det er ligesom egentlig bare det, der er tankegangen. Så igen skal man ikke lade sig, øh, hvad, hedder det, øh, hvad hedder det, lade det her drukne i nogle tekniske besvindigheder. Det har selvfølgelig en meget praktisk relevans. Yes, så det var det, jeg vil her vil sige omkring øh, joint production.